Hej, mit navn er Nikolaj, og jeg vil lære dig en backside flip. Der er 2 tricks, du skal kunne, før du begynder at lære backside flips. Det ene kommer her. Det næste kommer her. Okay, når du laver en backside flip, så skal du have din forreste fod som en normal kickflip, eller jeg har den sådan her, og din bagerste fod sådan, bare sådan her, ikke også? Det er sådan rimelig godt. Når du laver den, så skal du bruge meget af dine arme til at dreje dig rundt, sådan, ikke også? Og så skal du bare koncentrere dig om at bruge armene til at komme rundt, og den forreste fod til at flikke, eller hvad det nu bliver kaldt. Når du har øvet dig længe nok, så kan du den nok lige så godt som mig. Men held og lykke, for mine er rigtig gode. Ja!